hente der potteis til dem. Ja. Og Malle, kan lige sige hej? De kommer hjem fra SFO, men det er nu langt til siden nu, ikke? Mor har lige været i bad. Og nu skulle jeg med lige have en poteis. Ja, se sådan her ud. Hvor lækkert. Hej, Milla. Hej, Milla. Hej, skat. Ej, du må ikke tage min tager. Au, min store tog. Au. Au, min store tog. Ja, må jeg se, prøv at holde den op, den pote i, skat? Mm, det er Pau the Patrol. Den har lige fået... Bidt poten af. Den har lige fået et tryk. Hvad? Hvad er der trådsen over poten? Jeg ved det ikke. Ej, hvor er du glad for dit legetøj, mor har købt her. Malle, prøv at se den her. Køb jeg Netto. Og de elsker altså denne her. Åh, oh, måske til dig. Måske til dig. Du skal da have din is. Nej, nej. Nej, det er bare fordi, der mangler en pote. Sofia, prøv at komme og se hunden. Kan du huske at sige tak, når du får noget? Tak. Det var godt. Prøv at se. Hun kan altså godt lide den. Men Sofia, kig lige på mig. Jeg er altså ked af, hvis du synes, du har en kedelig madpakke med i dag. Hvad var det, du havde fået med? Ej, Mila. Mila. Nej, Mila. Mila, sit. Hvad var det, du havde fået med? Hvad havde far lavet til dig? Nej, Mila. Bare sit. Løft pegefingeren og sig sit. Sit. Den er altså lidt vild. Hvad havde far givet dig med i madpakken? Lidt klækbrød og en banan. Det var det hele. Nå. Du fik altså også rugbrød. Nå, men så kunne jeg bare ikke huske det. Men det er fordi... Du fik spejpølsemad, og du fik chokolademad, ikke? Det er fordi, jeg plejer at give pigerne mælkesnitte med at drikke yoghurt, men der var ikke flere tilbage. Det ved jeg godt, det, men jeg har altså købt masser af mælkesnitter nu. Men når vi ikke har nogen i køleskabet, så kan der ikke lige være nogen i madpakken, vel? Jeg køber altid. Jeg prøver altid at have... Jeg prøver altid at mælkesnitter i køleskabet. Pas nu på, at hun river dig, så bliver du ked af det, skat. Ej, nogle gange bliver du ked af, Mila er lidt voldsom. Kan du få den til at gå på to ben? Åh, prøv at få den til at gå på to ben, hvis du løfter den lidt op. Så kan det være, at hun kan gå op på to ben. Nå. Prøv at holde den lidt langsomt op over hende, Sofia. Så kan du... Ja, se, nu går hun på to ben. Hun kan faktisk godt, Thomas. Må jeg prøve, Sofia? Ja. Skal bare se. Ej, slip den lige. Se. Nej, hun skal... Nej, du skal ikke hoppe, du skal gå. Kom så. Kom så. Den er for højt op. Nå, her. Kom så. Nå, hun gider vist ikke. Ej, hun tog den. Så var den ud. Og i aften skal I se Disney Show. Yes. Det bliver hyggeligt. Det er en kalkun. Er en kalkun? Og hvad med dig, Mal? Er det gået godt i skolen i dag? Mm. Det var godt. Hvad er det, du ser? iPad. Mm. Er det YouTube? Kan du fortælle dig, at mor blev en tegning her? Ja, hun fortalte lige lidt om det, da hun kom ud til mod badet. Hvad er det, der sker? Se, Sofia har selv tegnet i skolen. Det starter her. Se, hun græder, kan I se? Ja. På grund af det der drenge, han har bare lige langt hår, og han er lavet en høreapparat. Oh. Og hun græder, ved du, hvorfor hun græder? Nej. Fordi det har slået hende, og fordi hun er død. Åh, oh, nej. Og I kan se, hvad hunden hedder deroppe. Miki. Åh. Oh. Er det bare noget, du finder på, Sofia? Ja. Nå. Det er godt med en livlig fantasi. Det er der, jeg laver med Mugi. Hvad er du dygtig, skat? Med det? Se, det der dreng sidder bare på tungen. Ej, rækker det tungen? Ej. Nej. Ej, hvad er det dog for nogle frække drenge? Men jeg synes faktisk, du er god til at tegne. Jeg kan sagtens se nogen, der græder og emojis og hvad du kalder det. Har du også her skrevet Sofia? Det er så flot. Og hun har fået en bule deroppe. Åh, hvor sødt. Og så hun er jo også der, og så hun har jo ændret tøj,
så har hun tænkt sig at lave noget. Nå. Jeg synes godt nok, du er dygtig, skat. Glæder jeg til aften. Og hvad? Ved du, hvad han hed? Nej, Carl Børge? Nej, han hed Pirat. Nå ja. Fordi han er lederen. Ej, Sofia, hun må ikke ødelægge den bog. Er det ikke en bog? Nej, det er bare det, der skrev, Sofia. Nå. Amalie, vil du prøve at få den til at gå på 2B? Okay. Så sluk lige din iPad, skat. Nu sætter jeg mig lige over på sengen, ikke? Ej, jeg skal altså lige lege med den her pude. Ej. Amalie og Sofia, jeg skal lige fortælle jer noget. Nå. Amalie, jeg skal lige fortælle dig noget. Der var sådan nogle puder her i Netto i dag. Jeg vil gøre det. Ja, undskyld. Der var nogle sådan nogle puder her i Netto i dag, Amalie og Sofia. Malle, skulle du ikke lære Milla det? Du er altså slet ikke i hovedet. Det er fordi, jeg kan... Du skal gå og tage den der k-legetøj. Amalie, du plejer at være så god til hundetricks. Hej. Nej. Slås det? Milla, hun kan virkelig hoppe på. Ej, skælder hun Carla ud? Malle, hvem er det, der skælder hvem ud? Åh. Var det Milla, der skælder Carla ud? Ej, det var som om, at Carla slet ikke må være med. Altså, hende der Milla, ikke? Hun kan altså godt være streng nogle gange, så knurrer hun bare Carla. Men altså, Carla kan altså også godt lige gå efter Milla, men som regel er de søde ved hinanden og leger sammen. Så de er rigtig meget glade af hinanden. Ej, nu ser den lidt sjov ud, hvor den rækker tungen. Men jeg skal lige fortælle jer noget. Hvem er det, der kommer og sover her i morgen? Stine. Ja, men nu skal jeg lige spørge om en anden ting. Jeg har inviteret Stine til at komme med os på restaurant i morgen. Hvad for en restaurant, tror jeg, vi skal på i morgen og spise? Ja, Sofia? Den kinesiske restaurant? Ja! Yeah! For vi elsker kinesisk. Men hvor? Men hvad er det for en af restauranterne? Ja? Den der med det der legeplads? Nej. Du må ikke gøre det der i munden med splinterne, skat. Osters? Ja, det er rigtigt, Malle. Der skal vi lige spise i morgen, når Stine kommer. Nå, skal I nå at vise mig, når jeg slukker videoen? Ej, det ser bare sjovt ud. Er der ellers noget, jeg vil vise? Nogle hundetricks? Nej. Eller noget, inden jeg slukker kameraet? Det er lidt ærgerligt, for jeg har købt en gynge til Sofia. Sofia, kan du lige vise gyngen? Jeg har købt en ny gynge til dig. Jeg har købt en ny gynge til Sofia. Men problemet er, at vi ikke kan sætte den op. Fordi at der ikke er nogen kroge. Det er sådan nogle lykkeringe her. Og der er lykkeringe deroppe. Vi skal have sådan en kroge. Så skal du nok få sat din gynge op. Så bliver det sjovt. Du elsker den pude. Har jeg vel lige fortalt dig, at jeg så nogle i Netto? Men jeg købte den ikke. De kostede 100 kroner stykket. Og jeg synes, jeg faktisk er lidt dyrt, hvis jeg skal have to. Så bliver det jo bare lige 200 kroner, ikke? Og jeg tænkte, nu har jeg lige fået en pude hver. Men I kan jo ønske af. Ja, det er altså meget sjovt. Ej, den spytter tunge. Lip, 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 lip. Malle, hvad laver du med de hunde? De vækker med. Wow. Om de elsker den der, fordi den larmer. Lad os se. Sjovt. Prøv at lægge dig ned, så kommer de, Sofia. Åh, hun elsker dig, siger hun, Malle. Det er da sødt, hun elsker dig. Elsker du din store søster, Sofia? Ja.
Milla, hun er altså stærk. Hvad har I lyst til? Kunne I godt tænke mig at komme ud af slikskabet? Kunne I tænke jer at komme ud af slikskabet og se, hvad jeg har købt til jer? Ja, jeg gør. Malle, hun skal med at kigge. Kom, Malle. Malle, prøv at se, hvad er slik. Det er smagsen nu at se lidt tandfjem. Du skal ikke lige åbne døren af, så det er alt for mørkt hos Sofia. Hvad er her? Jo, du skal lige åbne døren, skat. Hey, kom, vi går ind i stolen, skat. Det bliver lidt for mørkt. Her til lidt den her. Jeg skal tage det her med. Nej, for det er noget, der skal i ovnen. Eller i mikrofonen. Ja. Så. Det er det.